Her ser vi en by. Skybrud og massive regnmængder presser dens kloaksystemer til det yderste. Når regnvand fra tage og veje blandes med spildevand i de gamle rør, risikerer vi oversvømmelser i kældre og overløb til naturen. Fremtidens bymiljø skal gentænkes. Det første skridt er separat kloakering. Ved at adskille regnvand fra spildevand fjerner vi presset fra renseanlæg og pumpestationer. Underjordiske forsinkelsesbassiner skal fungere som byens buffer. Her gemmes vandet væk, når det regner mest, så vi undgår kritiske overbelastninger. Men vi kan ikke løse alt med rør alene. Ved at udskifte asfalt og beton med belægninger, som vandet kan løbe igennem, lader vi vandet nedsive, hvor det falder. Grønne tage suger regnen til sig som en svamp, og byens træer fungerer som naturens egne vandpumper. Et enkelt stort løvtræ kan opsuge og fordampe op mod 500 liter vand på en varm sommerdag. Det mindsker presset på kloakken og køler samtidig byen ned. Klimasikring handler også om at tænke nyt. En boldbane behøver ikke kun at være til sport, den kan designes som et nedsænket bassin, der opsamler tusindvis af liter vand under et skybrud. Åbne kanaler i parker kan lede vandet sikkert mod nedsivningsbassiner eller havet. Regnbed og vandhaver skaber rekreative åndehuller midt i asfalten. Her bliver regnvandet en aktiv del af byens liv. Klimasikring er ikke et projekt med en slutdato. Selvom de nye rør er lagt og bassinerne er grønne, slutter arbejdet aldrig. Kloaksystemer skal vedligeholdes, og nedsivningsbassiner skal løbende oprenses for at virke. Det er prisen for en by, der kan modstå naturens kræfter. Investeringen er stor, og arbejdet er vedvarende, men prisen for at lade være er meget højere. Se mere på kek.dk/klimatilpasning.